Mit navn er Adam Holm. Jeg er moderator for de næste 50 minutters samtale eller debat eller krig. Lad os nu se, hvor langt vi kommer ind i substansen. Handler om ret til erstatning for hjemvendte krigsveteraner. Og spørgsmålet er, hvilken, kan man sige, retsstilling de har. Hvordan kan det være, at en gruppe får erstatning, og en anden ikke gør? Hvad er det, der ligger til grund? Er det tilfældigheder? Er det en arbejdsmarkeds, hvad skal man sige, en erstatningskultur, som er problematisk? Hvad er det? Det er det, vi skal prøve at komme rundt om. Loven er sådan, at hvis du har PTSD, og du har fået det, fordi du har været i krig, så skal du have erstatning. Så den måde, de ikke får erstatning på, hvis man kan sige det sådan, det er, at man siger, at du har ikke PTSD, det har ikke noget med krig at gøre. Og det gør man enten ved at sige, du har ikke bevist, at det, du har oplevet, har været farligt nok, eller ved at sige, at der er gået så lang tid, før du kom til læge, at det må være noget andet. Og det har man tidligere afvist 2/3 af alle veteransager på, men efter en særlov er vi nu der, hvor at man kun afviser hver tredje veteran. Så den ene, der får det anerkendt, han har måske gået til læge efter 2 år eller 3 år. Og ham, der får det afvist, har ikke været til læge. Begge får måske efter 6-7 år at vide af flere speciallæger i psykiatri, du har PTSD, og vi må ud fra de oplysninger, vi har, så må det være på grund af de belastninger, du har været udsat for, da du har været udsendt 1, 2, 3 eller 4 gange. Vi har bare i Danmark ikke det system, ikke den lovgivning, der siger, at hvis du har været udsendt og i krig, så skal du have en erstatning. Det system har man ikke. Det har man i nogle andre lande, for eksempel i Norge. Men i Danmark, der har vi et arbejdsskadesystem, som betyder, at hvis man er blevet syg af at gå på arbejde, så skal arbejdsgiverne betale. Det er sådan, forureneren betaler synspunkt. Vi afgør, om den sygdom, du har nu, kan henføres til dit arbejde, det vil sige til udsendelsen i de her sager. Ikke? Der er jo en konflikt mellem myndigheder her. Jeg som altså juraen og så lægevidenskaben. Hvordan kan det være, at I kan lytte til en, hvad kan man sige, speciallægeerklæring og sige, den er god, og tilsidesætte den anden? Nej, men sådan, altså, okay. Sådan hænger det ikke sammen. Og jeg ser det heller ikke som en konflikt. For speciallægen har til opgave at diagnostisere og behandle. Det er det, der er speciallægens opgave, at beskrive det i en speciallægeerklæring. Jeg vil godt bare lige replicere på det, du siger om speciallægerne, og de skal primært jo diagnostisere med henblik på behandling. Mm. Men lige præcis, det er også derfor, jeg nævnte det indledningsvis, det er lige præcis her, har vi jo den situation, at for at man kan stille den diagnose, så skal de her kriterier jo være opfyldt. Man får ikke PTSD af at arbejde på et advokatkontor. Det, jeg synes, der var mest spændende, det var det, der blev sagt om omvendt bevisbyrde. Fordi det ville være fantastisk, hvis det var sådan. Der gælder i hvert fald ikke nogen... altså, gælder jo ikke nogen grundlæggende omvendt bevisbyrde. Så skal I lave den, Bjarne. Altså, hvis der bliver indskrevet en omvendt bevisbyrde... Det er jo vil det være... Hvad kan det så lykken være gjort i og for sig? Det vil være et kæmpe skridt. Det vil være det, som, tror jeg, organisationerne og... mig selv og veteranerne har arbejdet for i overvis, ikke? At få den der omvendte bevisbyrde, sådan, så det ikke skal være dem, der skal bevise, at de kom til skade i krig, men være myndigheden, der skal bevise, at det ikke er sådan, i hvert fald når der er en speciallæge, eller mange speciallæger, der siger, at man stensikker, der er PTSD på grund af krig. Jeg vil sige, at vi er jo i gang med en oprydning, og du har gjort et kæmpe arbejde med at få kortere sagsbehandlingstider. Altså, hvis man først er kommet til skade, så er risikoen, hvis det går 2-3 år, inden sagen bliver afgjort, så er du blevet skilt, så er du gået konkurs og flyttet fra, og alle de der ting der, og så skal det hele bygges op igen. Derfor, det mål, bedre sagsbehandling og kortere sagsbehandlingstid, det er jo et must. Det, man skal gøre her, det er, man er simpelthen, når du kigger på jer to, man er simpelthen nødt til at kigge på de ting her en gang til. Fordi der er simpelthen et clash imellem juraen og de politiske ønsker. Og så er der også et clash imellem juraen og så den virkelighed, de her soldater har været i. Mm. Og der må man simpelthen skabe en retsstilling, hvor man i højere grad tror på det her. Altså tror på veteranens udsagn om, hvad det er. Og i øvrigt er diagnosekriteriet jo ikke, at man har været i livsfar. Det er tilstrækkeligt, at man har haft en reel følelse af livsfar. Præcis. Af hensyn til den fremadskridende tid og blive omtrent det sidste år. Altså, der skal kigges på noget med myndighedskulturen, der skal snakkes lidt bedre sammen, og så måtte en omvendt bevisførelse, omvendt bevisbyrde hedder det vist, også meget gerne komme på plads. Er det rigtigt opsummeret? Det synes jeg. Ja. Godt. Jamen, så stopper vi. Prøv at høre, tusind tak. Tak for at lide. Tak for at lide.